at ville skrive hans introduktion, og det har vi selvfølgelig også gjort. Han er arrangør af Poetry Slam på Idealbar og internationalt orienteret multikunstner med mange jern i ilden. Har netop udstillet og optrådt i New York, Berlin og Istanbul. Og barsler snarligt med en dokumentarfilm om dansk performance-poesi. Vi siger velkommen til Claus Ankersen. Hej, ja. Hej. Hej. Hej, hej. Skal vi lige prøve de her skilte først? De her grønne skilte. Det synes jeg godt, vi kan godt tilstarte den her prøve. Så dem, der vil høre om en historie fra i eftermiddags, rækker skilt op nu. Det var der ikke så mange, der ville. Er der så nogen, der vil høre en engelsk tekst, om da jeg ankom til Berlin sidste måned? Det er flere, der vil. Jeg tror, vi tager den første, så. Skide godt. Han sidder på firmaet foran skærmen, han trækker vejret, hun sidder på firmaet foran skærmen, hun trækker vejret, han skriver, hun skriver, hun ånder en, han ånder ud, hun skubber kontorstolen helt foran, han skaber sig en mappe ud, hun trækker vejret ind gennem næsen, han tager telefonen og ånder ud gennem munden, han siger, dagduer, når han sender det her hjem, så siger vi, det er weekenden, altså, eller lørdag kl. 17, okay, 18, vi ses, han lægger røret, han har trukket vejret 5 gange, hun læser mappen igennem, nu trækker de vejret i takt, et andet sted ligger 2, hun oven på ham, der trækker vejret i takt, de ruller rundt, nu lægger han oven på hende, trækker det vejret, hun puster ud, hun ånder ud, han ånder ind, han ånder ind, hun ånder ud. Hun og han ånder ind samtidig og suger luften mellem dem væk. Deres hjerter slår under huden. De kan mærke, at den hamrer i hele kroppen. Præcis 11 km over dem trækker 327 mennesker vejret. 181 ånder ud. 125 trækker luft ind. 21 holder vejret. Hver gang en af dem tager en indånding, har de alle sammen bevæget sig 8 km. I løbet af 300 åndedræt har de bevæget sig over huse, hvor i 63 mennesker har trukket vejret for sidste gang. 54 har gjort det for første. Han slukker skærmen. Hun klapper powermaken sammen. Han rejser sig, ryster fjerne, så frakken er slumtjeneren. Hun flimmer hasteflødet om, så går ned ad trappen og ud af bygningen. Hun trækker vejret og tænder en cigaret. Han trækker vejret i stød. Mens han tager trapperne 6 etager op gennem bygningen, hun puster røg ud, han tager en dyb indånding, han skrider frakken, kaster sig ud fra taget og flyver, han holder vejret, hun drejer om hjørnet, han lander foran hende, hun får et chok og fylder lungerne med luft, han kysser hende, hun har aldrig set ham før, de holder vejret. Det samme gør 83 bungee jumper, 130 rappeller, 323 bjergbestiger, 678 vorten fædre, 21 børn, som er 10.030, 8.123 hestevedløbsspillere med nybilde negler, 786 kvinder, som netop har friet til deres mænd, og sådan sat følelser og hele verden i spil. På gaden foran bygningen kysser hun og han. Hun lægger hovedet mod højre, han lægger hovedet mod venstre. De trækker vejret gennem næsen, deres tunger er inde og leger hinandens munde. Han trækker vejret gennem næsen, hun trækker vejret gennem næsen. Han folder vingerne ud, omfavner ham. Han folder vingerne ud, de holder op med at kysse og ser på hinanden. Hun tager en indånding og kan dufte ham. Han tager en indånding og kan dufte hende. Mælk og honning, hun smiler, han står vingerne ud. De flyver op mod solen og væk. Powermærken ligger i sit etui på fortoget. En mand, som er ældre, han ser ud til at komme hængende her i fortoget. Han fløjter og trækker vejret i stød gennem næsen. Matten får øje på ham. Han får øje på matten. Han står op, sætter det andet ben til jorden, holder op med at fløjte og trækker vejret gennem munden. Matten trækker ikke vejret, men rækker alligevel armløst ud efter ham, mens han samler den op. Det kan han godt mærke. Han tager computeren under armen og går videre gennem byen. I de fleste lejligheder trækker folk vejret. I en af dem står en ung kvinde. Hun er smuk. Hun trækker vejret gennem næsen. Hun ser ud af vinduet. Hun ånder ind. Hun ser sin ven komme gående nede på gaden. Hun mærker sin mund smilte. Hun trækker vejret. Hun elsker ham. Han har noget under armen. En mappe af en slags. Han ser op. Hun står i vinduet. Han fylder lungerne helt med luft. Han sukker og smiler op mod hende. Han er lykkelig. Han savner hende. Hun savner ham. Han spænder op ad trapperne. Hun tripper rundt i små cirkler. Fniser. Hun går på tæer. Han åbner døren. Hun åbner døren. De omfavner hinanden. Hej, siger hende. Så kysser de. Hej, siger hun. Hej. Svarer han til, hvad jeg har fundet. Han viser hende mærken. Ej, siger hun spændt. Vi kigger på den, spørger hun, og se, hvad der er inde i forsætter han ikke forstået. Det står ved siden af hinanden helt tæt. Han ånder ind, hun ånder ud. Han tager mange mærken ud og åbner den. Hun ånder ind og tænder den. Han holder vejret et kort øjeblik. I Macau springer en bombe på et marked i Bosporus Strædet. Ligger 65 skibe og venter på at få tilladelse til at passere de tyrkiske søfartsmyndigheder. Fugle hyrer redder. Knap 5 millioner mennesker kysser hinanden. Kaffemaskiner, bobler, børn, gynger, blade falder af træerne rundt, skifter til grønt. Det blæser, det er vindstille, en isdøren fanger sin sidste sag. Skyderne farer over himlen, kører typer drøde blomster, springer ud, biler kører galt. Mennesker står i lange køer, han trækker vejret, hun trækker vejret. De hænder hovederne mod hinanden. Powermærken, han har fundet på fortoget lukker. Han kan ikke drive og bevæge sig over Sahara skule.
med sand vuggende højt på ørkenens sti. Han trækker vejret under sit sorte hovedklæde. Kamelen trækker vejret. Hvilken skal vi åbne, spørger han. Det er peger hun og ånder ind. Han ånder ud de åbne dokumenter og læser historien om den bevindede mand. Imens de læser, trækker de vejret. Især vejret omkring 150 gange. Det tager om 5 minutter at læse historien om kvinden, som sad og skrev på to og rejste sig ned på gaden, hvor hun mødte sit lille store kærlighed i brændende mand med vinger og flot ikke mere. På de samme 5 minutter har de store fly i alverdens luftrum hver for sig bevæget sig 1200 km inde i lejligheden. Ser han på hende, og hun ser på ham. De elsker hinanden. Der findes kun de to. Der findes kun os to, smiler deres øjne og deres mund, som kysser den anden mund og smitter en i den anden. Hvad skal vi gøre? Det spørger hun. Udgiv det måske, svarer han. Skal hende og læse op på bogforum kl. 6, jeg går taget med, så må vi se. God idé, svarer hun. Hun trækker vejret, han trækker vejret, du trækker vejret. Jeg hånder ud. Folkene sidder i. I sidder i publikum, verden drejer rundt om jer. Du trækker vejret ved siden af dig, står en, eller sidder en nydalderne medborger, en gammel kvinde, en ung mand. Han trækker vejret, hun trækker vejret. Jeg taler langsommere et sted i Hamburg med min elskede på eventyr. Jeg tager en dyb indånding. I tager en dyb indånding. Vi holder alle sammen vejret. Så spreder vi vingerne og flyver sammen op mod solen. Vi trækker vejret.